Som vi alle sammen ved, så er der jo kæmpe store udfordringer i den her verden. Og der er nogen, der er mere presserende end andre. Men jeg tror, det er vigtigt, at vi alle sammen får en mulighed for at skabe en forbedring i verden, bare på det mindste plan. Og så kan vi jo altid håbe på, at det eskalerer til noget større. Jeg ønsker at se en verden, hvor vi er bedre til at deles om de ressourcer, der findes. Og hvor vi også er bedre til at dele den viden, vi allerede har. Det er vigtigt, at vi ikke bare kapitalisere det hele og gøre det op i penge og sige, du må ikke få noget af mit, hvis jeg ikke kan få nogle penge for det. Der håber jeg, at Greenspeak kan være med til at inspirere både private mennesker, men også virksomheder til at flytte fokus fra samle kapital, grådighed simpelthen, til at give tilbage. Fordi den virkelige værdi i os mennesker, det er lige så meget at give noget tilbage. Det er at skabe noget nyt, skabe en forandring. Det er, tror jeg, noget, vi alle sammen kan få det meget bedre, og både få en større fornøjelse i vores hverdag, men vi vil jo også, når vi kan se resultaterne begynde at komme frem, at vi faktisk har været med til at skabe noget stort i verden. Greenspeak er jo forhåbentlig det første virksomhed i en lang række af virksomheder, der begynder at bruge deres overskud for at skabe den forandring, vi har brug for i verden.